Det er, at når man skal krydse floder og sådan noget, så skal man have sokker på. Så glider man ikke. Det har jeg sgu aldrig vidst. Det kan jeg jo så bruge op i Lapland. Og så har jeg lært at lave sådan nogle frisk brød, som er kogt i frityre. Det smager hammerfedt. Så der har jeg også fået opskriften af ham indianeren der, Roger. Så det er altid. Så det er bare med at lære til sig, mens man kan. Og om en halv time skal jeg på tur. Ja, og inden da, vil jeg lige give en papegøje en pandekage. You want that? Ja, værsgo. Den er meget fed. Ja. Du må hellere gøre dig lidt pæn, nu du skal på video, ikke? Den hugger alt vasketøjet, og den hugger alt, hvad man kommer i nærheden af. Hvis du hænger noget op, så forsvinder det bare. Den kan godt lide min hat, det er derfor, han ikke er på. Det er derfor, han ikke har den på. Altså, skal lege lidt med kameraet? Skal det? Skal lege lidt med kameraet? Ja, godt. Ja, du er så dygtig. Skal du række tungen? Skal du række tungen? Skal det? Ja. Er du flot, ja. Er du flot. Ja. Jeg tror, den har brækket vingen en gang. Det er derfor, den sidder den der. Ja, rolig nu. Jeg tror, den har brækket vingen en gang. Så den holder sig bare i nærheden her. Det er en flot fugle, ikke? Nå, slut herfra. Jeg vil lige have en lur, inden vi skal videre. Hvis man gerne vil tidligt op om morgenen her, så skal man bare have et rum ved siden af papegøjen her. Den skal nok vække en, hvis den er sulten. Så nu har jeg været over at købe nogle kiks til den. Det kan den godt lide. Ja, det kan du godt lide, ikke? Ja, vi gør ikke noget. Ja, det er fint. Ja, hvor dygtig er du. Ja. Ja, det var godt. Nå, men vi skal på ekspedition igen i dag, så vi skal til Angels Falls. Det bliver rigtig spændende. Verdens højeste vandfald. Næsten 1 kilometer. Så det bliver rigtig sjovt. Og måske får vi lov at, bade dernede. Under det. Det ved vi ikke nu. Kommer jeg på, hvor mange der er. Bedre må være så meget. Så står jeg heroppe på toppen af vandfaldet. Ja, det er meget vildt. Så det er jo mange kræfter, der kommer der. Ja, det er den skud, vi står oppe af. Det er vildt ned af. This is crazy. I got that on video. Angels Falls. Jeg kan ikke tro, at der har bare været så meget vand i floden, så man kan jo køre med vand. Det er også nå. Wow. En flod i en sådan 12-mands kano. Og det har bare været totalt vildt. I skal se en lille videofilm, jeg har lavet her. Totalt vildt.
Men nu er vi kommet til camp. Den ligger lige over for English Falls, og vi skal sove her i nat. Det er sådan nogle køjer. Ja, det er sådan nogle hængekøjer. Og hvad er det, jeg siger? Hej. Det er så højt, så det slet ikke kommer ned som vand, men som et stykke. Og I skal lige se det her. Ja, det var stort. Det er helt stort. Det er det, hvor alt støv kommer ned, så samler det sig igen og løber videre til flere vandfald. Bare går nedad. Og i øjeblikket der er vi inde i Djævelens Canyon. Det er bare mega stort. Jeg vil se op en gang, man. Det var meget oppe i himlen. Wow! Slå derfra. Fra Indiens Falls. Det var godt nok en fed oplevelse. Og det er bare junglen. Vi skal gå en time igennem junglen. Håber, at vi kan få et bad dernede. Det vil være dejligt. Slut herfra. Det er en fed jungle. Prøv at se hen, hvordan det ser ud. Der er sådan en underskov over det hele, med sådan nogle store blade. Og så er der selvfølgelig høje træer. Og så er der sådan nogle planter, der vokser på træerne. Så jeg håber snart, jeg er nede. 2 timer at gå op her. Yeah, we're going down on the river. Her.